Så er Marie Jensen på streamen igen. Yep. Ja. Yes, yes, yes. Undskyld, hvis jeg gør med keyboard. Ikke med vilje, men vi skal bare ned frem noget i dag. Vi vil starte helt fra på GG. Vi har begge to ingenting, intet gear tilbage. Så der er det simpelthen helt for mig, at vi skal bare skaffe nogle penge, og så skal vi jobbe noget i, vi er frem i dag. Og så skal vi have noget i kose og sådan lidt. Så vi jobber bare farmer. Så vil vi lige skrive, om der er noget tilbud på time. I må også meget gerne donere, hvis I har noget P3, som I ikke skal bruge, eller noget, nogle gaps eller et eller andet, fordi vi kunne rigtig godt bruge det i PT. I hvert fald P3 er der mest. Vi vil nemlig gerne noget farm i til det. Og jeg bliver jo lige jumpet af pastebrød, ja. Jeg hjælper. Han er på dig, han er på dig, han er på dig. Han er efter dig. Ja, jeg er død. Han er evig, for fanden. Jeg sagde, du. Ja, men vi sparer lige pt. Der. Jumper vi bare. Sparer lidt op, og så jumper vi. Det var lidt lort, at jeg lige blev flækket med det pas. Oh, fuck the flag. Ej, han er ikke efter mig. Jeg går lige ned over i byen og farmer lidt. Ja. Men jeg skal i hvert fald bare begge to farme op, så vi kan repair vores EV. Jeg har nogle... jeg kan jumpe der. Åh, bare... ellers tager jeg bare på, så snart jeg lige kan, så jumper jeg lige bare der. Pas, hvor jeg død, jeg tror, han skrev, at han sætter det, at du er klar med det sådan en, så tror jeg, han er død. Jeg har også en notch her. Det kan du altid sælge. Eller for P4. Vi kan i hvert fald godt lige få nogle penge i P4. Vi har ikke lige så meget lige nu. Mig og Mark. Men der kommer også freezer snart. Så du nævner P3 til os. Vi kommer fra det forfra eller et andet. Men ja. Jeg tænker bare, når jeg jumper i, når vi streamer, så er der on-team-arbejde. Jeg må ikke vise til, så han siger mig lige alle ting der. Det er ikke så fedt, hvis I bare skal se, at jeg timer. Så det tænker jeg i hvert fald lige, når jeg lige har spurgt op til noget EV her, og når jeg lige har fået en købe pære, så tager jeg bare lige på dig, og så... lukker jeg op. Så er vi på dagpapir. Dagpapir, dagpapir. God, I said it. Oh my god, for det liv. Jensen? Ja, ja. Hvor er du her? Jeg sidder bare lige. En seer. Kan du ikke bare lige sætte på det der live-game? Jo, slash live. Der er ingen live, lol. Men så sæt den på, så de live. Jamen det ved jeg, det skulle du bare skrive det i chatten og... bare farm nogle kills. Ja, jeg siger bare lige, gør sådan, at den er på live. Ja. Kan du finde at gøre det, eller hvad? Prøv du. Jeg lige her foran spawn. Nej, prøv lige, du skal først sætte den på der live, men bare, så kan vi altid fange det. Er du blevet jumpet, eller hvad? Nej, der var sådan... jeg tønder lige på dem her. Det vil da sådan 1000 på mig, men hjælp med broker lige om lidt. Jeg bare sige mig, hvor du er, så kommer jeg ind. Bare sige mig, hvor du er. Jeg kommer søen. Nej, det er min box, der er broket. Nej, jeg er lige. Det er lidt svært, men jeg kan ikke prøve, når jeg kommer ind. Nej, jeg kom væk. Nej, det er ude. Jeg holder lige 3 minutter. Skal vi tage noget EV på? Jeg skal først have det samme. Hvis du giver sig, at jeg vil købe pære, så skal du... ah. Ja, men det er derfor bare sæt den på. Bare fokus på at sætte den på det der live med pis. Jeg ønsker min katte sådan der.
Se for den sat på der live nu for 4 minutter. Jeg går lige op min kat nemme mig, så jeg vil få en hul. Okay. Hvad? Kun sat på der live nu. 2 sekunder. Så er vi tilbage efter lige lidt ændringer. Jeg tror, det skulle være bedre nu. Ja, nice, du finder det der nice. Jeg må undskylde, hvis kvaliteten ikke er så høj, men vi skal lige nogen til at hjælpe os med nogle bedre settings på VS. Er du klar til at jump, Jensen? Ja, jeg jumper lige hernede. Hvorhenne? Anders, løb med alarm. I må lige have stået bakken, tror jeg. Der er flag magic, der er flag magic i ravinen. Mikrofon. Han er evig. Kom. Nej, lad være mikrofon. Løb med mikrofon, hvis han er bare op. Hvad? Jeg teamer med ham. Ja, det gør jeg også. Hvad er det der? Jakob 2006. Jeg har aldrig hørt. Der er en Jakob 2006, han søger hjælp, den bukker lige over ved sø. Kommer. Ja, han død. Ja, nice, vi vandrer på 3. For det vil vold broke. Nej, nu tager ham med alt. Nu tager lige alt. Dingo, bare kom herover. Der var lige, og jeg fik også nogle gaps. I søen. Jeg kan ikke se, om det var meget bukket. Næh. Åh! Skolen gjorde dem! Hvad? Hvor er du henne? Jeg er nede bag og ret mit kyl. Ja, han kommer nu. Åh, jeg gider helst ikke lige gable på sådan noget. Jeg er nede bag. Kan du komme hjem? Ja. Når jeg lige kommer op herfra, når han er ikke. Der er der flag magic. Jeg tager lige bare lidt gable. Jeg går lige foran skolen. Jeg synes, jeg kan lige hoppe op. Jeg er på vej. Så du kan jo ikke lige tage ham derinde lidt, jeg så. Jo. Han rotspammer da HT. Jeg fik ham. Der står lige en, jeg kødder mig over ved det sidste. Det er sådan. Nej, jeg er færdig. Jeg kødder mig. Men han står bare kødder mig over ved det sidste. Fuck, jeg bliver bare pingponget, mand. Sådan. Vi skal bare farme det op. Vi farmer bare lidt op, kan du?
Og så køb, og så repair vi nok vores ID, og så farmer I det, eller jammer nogen. Jeg ved ikke helt, hvad det gør endnu. Okay, der er en form for en banan. Så tror jeg gerne, det her det skulle være bedre. Lad os lige prøve at se. Og der er en på mig nede bag, han hedder Pixel MC. Så er det fikset. Er vi så tilbage nu, eller? Jeg tager det Pixel MC nede bag. Jeg kommer, hvor er du henne? Jeg havde to wild gears, I said. Ej, Klexi, foran spawn. Kom. Foran spawn, mate. Jeg tror sådan. Skal jeg fandme lige at lege med, at Klexi, hvor han er henne. Han løber by, kom by, mate. Det kan jeg ikke, jeg lige gør med noget. Jeg har lige fået en som med. Ham med maten der, ham der. I said it. Så jeg ligger lige her, lige gerne, lige prøver at skaffe noget på tre sådan her. Bare jeg har næsten, jeg har skaffet lidt svær en bue. Og skruer på til. Hvor er du henne, Hazel? Okay, min hjem har 126, jeg har sjældent at skaffe en halv sæt start på setup. Så jeg kan godt lige købe til et nyt sæt, så. Ham der Jakob, han er på mig. Jeg ser dig. Tak. Jeg er på Jakob, kom med. Ja, ham er han var mig væk. Jeg giver ham combo, jeg giver ham ind. Her er han for alt. Jamt. Ham er han er pissig, den her gabler. Få ham ned. Åh, rip. Nej, jeg ramte ham med rollen, but. Han kom op. Nu gjemmer han nok, men det var godt. Ej, jeg sætter han op. Okay, jeg er i stream, jeg har ens. Men gud, vi er live igen. Nej. Alt for lidt, så kommer Rod på. Ham er han altså ikke legit. Smut. Der kommer også en bumle gaming foran spawn. Han er ude, han er kun Jerium her. Bare kom her. Bare så tilbage til mig. Man skader fandme. Ja, jeg vil fandme ikke dø på dig. Jeg gik igen for ham. Kom nu, ja, jeg dræbte ham. Bare det var på tre, jeg ville have på saver. Nej, bare læg det i, i hummet, når du... Ja, jeg lægger bare lige op. Ja, bare save det indtil videre, så bare læg det i hummet, når vi er færdig med jobbet, når vi er døde, okay? Klar. Ja. Ja, når vores sker det blokket. Bare alt det, du har prøvet, bare gennem det. Jeg gemmer også bare sådan lidt. Jeg får bare stress. Faktisk ikke så godt i her. Jeg skifter lige hurtigt pack. Har den samme punkt næsten altid. Ej, Chloe. Kommer, så hurtigt jeg kan. Jeg kommer hvorhenne? Nede bært omkring byen, omkring Wheat Farm. Han er by. Kommer. Nej, team med The Flag Magic. Jamen, han går på mig. Okay, vi tager Klaxi. Fem ikke slår mig væk, du skal ikke. Kom, vi tager bare The Flag Magic. Han skal fem ikke slår os væk. Oh fuck. Han potter løb. Bowspam ham. Nej. Bare bow ham en gang og bare løb. Han er efter dig. Han kommer. Han får bare rush spam, jeg ligger. Nej, jeg døde rip. Jeg tager bare potten, så gør jeg ham, okay? Han er søn. Han jeg får mod søn, jeg får mod søn, jeg får mod søn. Nej, lad være, Jo, ved du hvad, jeg kan til på, så kan jeg til på, så kan jeg bare tage ham, okay? Sådan, du får mod søn, tager lige hurtigt på. Så skynd dig. Jamen, men jeg kan. Jeg gør det så hurtigt, jeg kan. Pæn, nu tager jeg ham. Forklare, nu tager jeg ham. Det her, det bliver sjovt. Det er en god fight. Nej, ikke tager ham foran spawn, når han har... Okay, cheater han er på ham. Cheater, han fik ham lige. Nej, nu kommer ham den anden. Ej, Klex, han clean-upper. Han er fuld EV. Clean-up, pæn. Clean-up. Foran spawn. Jeg kommer, kom. Det er ham der, ikke? Bare tag ham. Jeg køber lige hurtigt godt, så kommer jeg og tager ham. I said it! Jamen, I said it, ham skal vi bare sige med. Det var ham der cheater, han flækkede ham i. Ja, sådan er det, så han stok.
Hvem er stuck? Ej, Klaxi. Kom. Jeg gider ikke. Åh, han skoer. Et eller andet broke bomb. Han er broket. Nice. Han tager fighten op. Jeg fik ham. Kom og loot. Jamen det kan jeg ikke. Jeg er ikke oppe endnu. Sådan der, jeg fik lige tjent. Jeg har lige tjent 500 kroner cirka. Nu har jeg 750. Hvordan? Ej, Jensen! Ej, der er ingen fix lige, så streamer. Hvad så, stream? Halix, din fede autist! Ej, jeg tror ikke, det synes du selv, at du sidder streamet. Autist lige frem. Ja. Smutter du bare. Pastabrøg er midt i. Vi tager pastabrøg. Nej, vi gør dig. Vi teamer dig med ham. Jeg tænker lige, at I får ban, XD. Hvem sagde det? User left your channel. Kom, så er man selv på ban i 2 sekunder. Fede autist. 2 sek. Pack, jeg skulle ikke se, hvad jeg... Oh. Jeg skulle ikke se, hvad der er enchantet på den her pack, hvad der ikke er. Tag den her. Jensen? Mm. Ja, hvad er der? Hvor er det ham, der var her? Hvem er der med? Det er dem, der har fået den passe på dig. Nej, team med ham. Nej, jeg gider ikke team, han går på mig. Jeg havde folk, der stopper mig. Eller havde jeg, han stopper mig i dag. Jeg har ikke noget, siger han. Jamen, okay. Nice. Jeg tror, der er folk, der er godt der. Hernede. Sylvester er nede i ravinen. IV? Nej, bare en anden, der hedder Sylvester. Jeg ved ikke, om det er Sylvester. Jeg siger, hvordan der er. Ja, han kommer fra spawn. Oh my god! Ja. Jamen, det er kraftigt med sådan nogle iron guys. De skubber bare ned. Jeg bliver også... Åh, hvad jeg havde. Jeg havde en flugger, jeg sådan ryger rundt om penge. Bare nede i ravinen, så. En nede i ravinen nu. Han hedder Sylvester eller andet, han er her. Jamen han løb. Hvor er han? Ja! Alex, dør din!
igen. Tough time, fordi Alex han skal move os. Så er det fucking stændelyd. Hvad fanden er det for en opførsel? Mm-hmm. Jeg har bare været for ham, de virker dårlige. Oh. Okay, farmer Jensen. Fair nok. Det kan du. Oh, der var lige før en flasje, lige sådan op der. Hold kjør. Tænker jeg selv, jeg tror, at jeg på et andet tidspunkt. Jeg skal bare op i... For at have nogle penge. Hey, keeper, det larmer vold meget. Ja, nu er det det der. Jamen, kan du ikke skrue den ned inden på Skype? Nå, okay, jeg kan godt. Jeg kan se. Er det her bedre? Prøv at skrive. Ja, meget bedre. Ingen lige skal fremme helst til kaffen, så har en eller anden så kan jeg bare så der var ikke sådan rigtig noget, hvor skulle vi gøre noget fremme hende. Eller ikke noget. Jeg vil tage frem i EV. Jeg ved bare tage frem. Jeg vil bare meget hellere. Jeg vil bare hellere bruge min penge på en job til 3 eller en eller anden. It's mamba. Nej, det er det sgu ikke, it's mamba. Men nu? Jeg var bare en prøve at hende kjælde. Nu går du den i ordentlig farme ind i kjælde. Har du ikke andet farme? Prøv lige at tale. Tal. Hvad? Arh, det er mit, den er voldelav nu. Jeg sidder og farmer ned i... Jeg kan ikke høre dig. Nej, okay. Der er nogen, der potter lige om lidt. Der kommer en by. Der kommer en by efter mig, Jensen. Kan du komme og hjælpe? Jeg er nede i ravinen. Åh, tager du så. Jeg tager mig sgu med sådan. Jamen, kan du komme op fra ravinen? Ja, fint sted. Skal jeg skrue op på min mikrofon eller hvad? Jeg er det her bedre? Ja,
Ja, det er fint. Der er lige nogen, der jumper der. Dark BP. Og en simulæ, jeg skal op. Jeg kan se, ja. Jeg har ikke fyldt frem. Jeg ved ikke, om jeg er lidt på jackpot og HP. Hvor mange penge har du? 90 kroner. Har du ikke tjent nogen stars? Jo, men jeg har ikke solgt dem endnu. Hvor mange har du tjent? Cirka lige 2 kroner. Hvem har kun tjent 15? Jeg har tjent en stack. Jeg tænker bare, at jeg hellere vil købe en dobbelt SP3 for min eller et eller andet. Jeg ved ikke, jeg har ikke lige... Sådan der. Der er sådan noget for en spawn. Jeg er nede på min far. Men far må sindssygt godt have noget. Eller jeg far må sindssygt godt, jeg får sindssygt mange kills. Oh my god, ham der med pot, han er efter mig. Så er den der fremme nede i ravinen, og så er det herovre. Herovre, så rutter vi væk. Ej, den måde jeg slappe af på. Nej, hvor var det genialt. Hvor du vandet, det er. Hvem var efter dig? Stabber ham af Hokunuts. Stabber lige Hokunuts. Han forældre. Jeg fik lige Hokunuts. Helt lidt på træ. Ham er mærke for det. Nej, så gik jeg bare ikke over. Nej. Oh, jeg fanger bare på træ tilbage. Cirka på træ, det er cirka 200 kroner hver vening. Ja, skrev han. Og på to sæt har jeg cirka tjent. På to sæt gear har jeg cirka tjent det, der svarer til... Jeg har 1,3 nu, det vil sige, jeg svarer. 5, 6 sæt cirka på to sæt har jeg fanget det. Jeg kan igen finde Ronny, han lige nå, det er jo vild parkourmester. Der er en over til venstre. Jeg er på vej. To over til venstre. Samme der er Basse. Basse, og han der hedder Sebski 204. De er ude midt nu. Ja, så. Ej, det er dem, som muller dem, men de har potbjør. Oh my god. Jeg står bare og bliver quicket. Det stod jeg fandme også, at jeg havde noget gabbel. Så havde været det. Martinbuller, dræb Martinbuller. Shamsa ham der. Nej, jeg er død. Jeg lød for mig, hold kæft, han skadede ham der. Så vi skal stream. Det er lækker fandme lidt, jeg prøver at lægge noget. Så prøver vi sgu igen. Så ikke bare tage godt svær på, så bare noget farme sådan her. Det er bare normalt, de er bare godt svær på. Jo, jeg tager det lige. Jeg har ikke lige bare sådan et lille... Mentally, jeg har prøvet det. Og mentally? Ja, jeg prøver det lige. Jeg tænker bare, at jeg skal ned og farme penge. Så jeg bare købe noget på 3.
Jeg tænker altså, vi ikke vil per IV. Jeg tænker bare, vi kører til... Bare op til noget 3. Hvad synes du? Hvad synes du, Bak? Jamen, det var lækker meget. Jeg synes, det er lækker. Lad os prøve det her, så det er bedre nu. Der er en over til venstre, jeg tror godt, vi kan tage med et første. Oh, wow. Oh, jeez. Oh, yeah, that's great.